slet ikke noget. Det er også super. Så åbner jeg bare her, og så kommer der sikkert nogle dyr frem. Så tæller jeg 1 til 3, så kommer der sikkert nogle dyr frem. 1, 2, 3, rød! Kom der lige dyr der. Jamen, så kommer der så ikke noget. Men, den faktisk kommer ind, så det hvad? Jeg tror bare, vi må affinde os med, at der er ikke nogen dyr i sandet i dag. Det går bare kun i fjernsynet. Det var. Hvad sagde du? Ja, jeg sagde selvfølgelig bare goddag, Sigurd. Nå, det var da fint. Sig mig en gang, hvorfor kommer du frem? Er det fordi, du vil bestemme den næste sang? Hvad sagde du? Vil du bestemme den næste sang? Det ved jeg godt. Okay. Skal det være en morgenborg-sang? Det synes jeg ikke. Nå, hvad skal du så gøre for en? Måske kan du synge den der med den lange hals. Kender du den? Den med den lange hals? Nå, det kan jeg godt, den der. Sikker her et langt, ligesom en fin timer. Er det? Faktisk, så du er også i ret. Det kan jeg godt se. Ja, faktisk, så tager vi det. Jeg ved også godt, at det er. Godt, hvis ikke i ret. Okay. Sikker her et langt, ligesom en fin timer. Så må man gå hele dagen, og gøre alle folk frem. Hvad på det sidste i de gode jagten? Hvad på det godt? Hvad på det sidste i ret? Hvis jeg havde en lang menneske at tro, at alle folk i byen ikke glod. Men jeg havde en stor mål, ligesom de næste dyr. Så kunne man gå der, og træde af de dejlige byer. Det kom det slået, der var de et hav, og hvis man så det hej, så kunne man sige hej, og jeg kunne af, hvis man bare ikke havde kan at tro, at alle folk i byen ville gå, og sætter han et slag, ligesom en elefant. Så kunne man gå en elefant, og det er jo lige med. Så kunne man sige, i de gode land, og han tænkte fand, så det ville jeg, at jeg var en elefant, at alle folk i byen ville gå. Tænk at have et skjold, ligesom en skildpadde har. Så kunne man gå hele dagen, og være en rigtig skildpaddefar. Og man kunne hygge sig den hele lange dag. Selv den der skildpadde, så går det nok, at få lidt prisværket af. Det skal bare en skildpadde, jeg tror, at alle folk i byen ville gå. Så var en gang, at jeg tror,